how to do a splicing uden at køre enden igennem. Yes. Det første man gør, det er at man bare kører nålen igennem. Voila! Yes. Så tager man enden og kører igennem. Så man har en lykke. Ja. Og det man så gør, det er laver et hul på tampen. Den herinde. Så nålen igennem. Så tager man lykken ind i splejsenålen. Godt med det. Se om vi kan få den hjem. Ikke endnu. Yes, sådan. Skal vi lige stramme det hele op. Bum bum, så har vi en splejsning der, og en splejsning der. Låsesplejsning! Og vi hiver i den her. Skal ingenting. Vi hiver i den anden. Skal heller ingenting. Fantastic. Så kan vi lige trække den her fra hinanden ind og se. Wow, hva? Yep. That's how to do it.